Det her. Så det er noget, det er.
Weiter noch! Warte, wo? Hier, hinz! Hinz! Komm, komm, komm! Hier, rein, geht's zu uns, Silas, komm! Thank you.
Kom! Berg, sæt op!
Noah, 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 Anton Wiesner. Lange. Og det er dejligt, tænd til dig. Der skal vi være! Rolig, han er på den kænden. Så, prøv, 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 prøv. Kom, sat. Sat! Tænd toppen, mand! Kom, sat! Hæt, skal vi have en fra igen på? Mink, plads! Stop, Mink. Jeg tager varen til nu. Dommer! Jeg ved ikke, om han rører det, eller han bare gør, sætter benet op. Jeg kan i hvert fald ikke se det. Men muligheden for det. Videre, dreng, videre! Nu er sæt op! Ja, hvor det lækker! Godt arbejde, drengene. Sådan med jer. Kom igen, kom igen, Silas. Ud og nemlig magne. Godt arbejde. Hvor krammer det dig? Sand op på fireren. Sand, hvad skal du være? Kom nu, kom nu, kom nu, kom nu. Kom nu, kom nu, han må ikke kigge. Ja, det er stærkt, Nora. Nå, må du sige noget der? Sige, du har der, så tak, vi skal op. Nej, det var det.
Længere ind. Du kan ikke funde det her, Elam. Kom, længere ind. Føns, ikke selv? Ja. Kom, Sjandor. Fint at lukke. Benjamin. Nej, spil eller kom, jeg spiller. Spil bold, gutter. Kom. Bevæg jer nu frem. Bevæg jer nu frem.
varm og komme i tur. Situationerne! Op Pedersen! Kom, den er anderledes. Kom. Ring, ring, ring. Ja, nu er det.
Sådan er der. Kom nu også. Come with me.
lidt. Det kan være dig lige om lidt. Hæp, luk det lige som vi aftalte på ryggen. Kom. Rolig, rolig. Vær så god. Rigtig der, så skal vi vinde dem der. Kom. Værk, Sam. Tag med dig, Lukas. Tag med dig, tag med dig. Kom igen. Den henter du igen. Den henter du igen. Godt dækket af. Godt dækket af. Det er fint. Kom, Anton. Kom, Anton. Kom, Anton. Kom, Anton. Kom, lukke. Lukke, gutter. Kom nu. Kom, Luke. Luke. Videre, videre, videre. Kom, dreng, bliv ved med at sidde tæt.
Men kom, kom! Ja, kom Anton, kom Anton! Valle! Du spiller jo min pæn, Valle! Kom, Ben, rundt og kigge! Godt arbejde, Lu. Stærk pynt! Ja, kom med. Ja, kom Anton, kom Anton! Kom nu!
Stærk, Magne. Godt arbejde. Lidt der for meget omstilling for. Mads. Hele. Vi skal lige arbejde lidt mere herinde sammen. Kom nu. Kom her så. Kom. Hey, gutter, vi skal lige 10% op alle sammen. Det er rigtigt. Kom. Klar, de sparker jo langt op, ikke, gutter? Emil, Emil!
fint, dæk lige den, så de ikke kan skyde den op. Der. Og så sparker de den langt. Vær klar. Frederik, kom ind under. Kom her. Kom, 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 kom. Kom på, Arne, Arne. Kom ind. Solrød, vær tæt på dem. Kom nu. Gas. Kom, Lukas. Snak til dem. Kom nu her, så. Sæt, gå længere frem. Stop. Op. Kom nu her.
Stadig meget mere og vildskab. Fyndt, Magne, I har dækket kun to på midten. Følg med derinde, Sand. Kom, kom nu, Sand. Kom igen! Kom nu! For helvede, mand! Hvorfor kan vi ikke score vores chancer, mand? Dommer, vi skifter! Kom, Magne, kom tur! Bare lige tage en træk, bare lige falde lidt tilbage der. Kommer ned nemlig. Kommer der. Værsgo. Kom, følg med, Valdemar. Følg med. Valde! Og så Lukas. Ja, tak. Kom op, Valde. Sandt lige deroppe. Lukas! Der er mange chancer, mand. Han er i sin mave. Du har meget, meget tid. Og det giver en omstilling. Kom, krabber.
Tro nu på det, Gunnar. Vis nu. Sid tæt. Sand, du skal ikke så langt tilbage. Der er der oppe lidt som angriber. Kom. Kom, Lukas, du falder bare lidt. Sand, det er dig, du presser nu, Sand. Kom, Sand, det er dig. Ja, tak, Sand. Kom. Kom, Silas. Lille ryk, Silas. Prøv. Syd, syd, ryk. Lukas, kom! Føn, spille! Spille! Spille, Føn! Sæt i gang! Højre bakken, gå ind og tager den til din bord. Føn, næste gang, så tager du den. Kom! Det skal gå lidt mere tæt. Kom, vi går i pres, kom, Sand! Kom, Luke! Kom, Luke, pæn og pres den! Nej, mand, hvor er det? Skal vi tage som Jørgen?
frem, frem. Lukas og Hamas. Frem. Kom bare frem. Frem. Fint. Hør du efter? Det må ikke være så nemt, mand. Kom nu. Bare dæk op. Kom igen. Kom, Føds. Det er okay, det er okay, Nils. Nu går mig, kammerater. Ja, værsgo, så er det der, vi skal vinde den. Så er det også anden bolden. Sand, du hurtigere end ham. Kom, fortsæt, Sand. Fortsæt. Nemlig, der skal vi have den. Kom. Nemlig, Føds. Spil det. Kom, Anna, kom og overlap. Flot spillet, drenge. Fortsæt med at spille. Foran ham, Silas. Gå foran ham. Ja, gå ind foran ham. Yes. Kom med der. Ja, det har jeg. Hvor er det fucking rent, man. Det kan man tage ind i omkring.